Hej og velkommen til VELOFIT podcast. Vi har et rigtig spændende program på, øh, på dagens agenda. Jeg har øh, fornøjelsen af at have Andreas Ejl øh, fra Grasper med mig her i kælderen. Velkommen til, Andreas. Mange tak skal du have, Thomas. Det, jeg du, jeg for det er jeg glad for at høre. Det er jeg glad for at høre. Det har jeg også. Det er sådan, at... Øh, jamen, Andreas, du får lige lov til at sætte nogle ord på dig selv lige om et øjeblik. Øh, men øh, jeg vil lige prøve at forklare lidt om, hvad der skal ske sådan i dag. Fordi det er faktisk sådan, at... Velofit og Grasper har sådan den sidste sådan gode måneds tid, halvanden måneds tid, sådan arbejdet tættere til dig sammen, særligt omkring øh, de laktatest, vi laver, hvor vi så faktisk sideløbende har kørt Grasper-testen. Og Andreas har så siddet i den anden ende og så analyseret Grasper-testen, hvor øh, de personer, der så har været inde, de har fået et, man sige, et lactat-testresultat, og de har også fået et Grasper-testresultat. Og det har været rigtig spændende at se, hvordan vi, vi ligger, og hvordan vi analyserer osv. osv. Det har vi internt fået rigtig meget ud af selv, synes jeg. Men øh, i sidste ende har vores, øh, vores atleter, og dem, vi har ansvaret for at træne, fået endnu mere data på, øh, på alt deres øh, test øh, og træning efterfølgende. Så det, vi skal snakke om i dag, det er en hel masse omkring Grasper. Men... Jeg tror, vi kommer til at bytte værtrollerne en lille smule. Øh, fordi Andreas, jeg kan se, han har en øh, rigtig fin notesbog. Øh, og han, øh, han har en masse spørgsmål. Og jeg tror faktisk, at øh, som jeg lige kunne forstå her, inden vi gik på, der taber lidt om det. Han har en masse spørgsmål. Han gerne vil stille, øh, vil stille undertegnet. Og det, øh, det tror jeg bare kommer til at virke bedst, hvis, det, hvis Andreas han får øh, stafetten om et øjeblik. Så jeg tænker, at øh, det er det, vi gør. Andreas, inden du får stafetten, kan du ikke lige sige et par... Øh, og kloge ting om, om din person. Hvem er du, og din baggrund, og sådan altså lidt, øh, vi skal lige have lidt, øh, lidt data på bordet. Jo, selvfølgelig. Tak for det, Thomas. Øhm, ja, jeg hedder Andreas Eidel, er nyansat i Grasper, har været med til at starte en masse forskellige tiltag op, blandt andet den her podcast, vi har optaget øh, igen. Øhm, øh, jeg har en bachelor i idræt, øh, er A. Rytter herhjemme, kører for kontinentalholdet Bornholm. Og øhm, har bare en super stor interesse for, hvad kan man sige, optimere igennem træning og kost og så videre. Der kan man sige, at, at Grasperen, øh, det den kan, øh, det kommer vi også ind på øh, Er et rigtig, rigtig unikt redskab øh, til det Så det var lige kort om mig øh, Ja, hvor gammel er du egentlig? Jeg er øh, 26 år Hova. Det er en god alder Og det du har kørt der i A-klassen i, hvor mange år efterhånden? Jeg tror, det er min syvende eller ottende sæson, den vi skal ind i nu så, øh, ja. Godt, nogle store mål? Ja, der er selvfølgelig Danmark Rundt, øh, som jeg, Bornholm er blevet præsenteret til at være på, på, på startlisten. Så, så min opgave er sådan set bare at stå skarp til den tid, og så komme på Bornholms øh, startliste. Være blandt de syv, der skal, der skal deltage tak. der. Jamen, det, det krydser vi fingre for. Det er fedt. Jamen øh, Andreas, du får øh, fedden og så, øh, så lænder jeg mig tilbage, og så skal jeg prøve at svare øh, efter bedste evne. Ja, som Thomas siger, så har vi startet, eller ved at opstarte et samarbejde med, med Velofedt nu her og Grasper. Jeg vil nok først lige starte med kort at introducere Grassbone og hvad det egentlig er. Jeg tænker, mange af, mange af jer lytter allerede ved det, men sådan kort fortalt, så er Grassbone en enhed, man tager på benet, som så kan måle ilten i den arbejdende muskel i låret. Så det vil sige, at når du cykler, så måler den faktisk den muskel, som arbejder mest under cykling. Øhm, og med den iltning, jamen, så kan man ligesom sige, så får man et tegn for, hvad der rent faktisk sker inde i kroppen, og du får en, en, hvad kan man sige, en, en lokal måling i stedet for vat, øh, som er et ekstern output, og i stedet som for pulsen, som er et, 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 et øh, hvad kan man sige, vaskulært for for hele kroppen. Så får vi noget lokalt for den arbejdende muskel her. Og, øh, og grasperen, den, den giver så en unik mulighed, øh, som vi også kommer ind på. Der er ligesom tre, tre ben af den her grasper her. Øh, der er noget opvarmning, der er et test, som øh, Velofit har været ind over, og så er der øh, hvad kan man sige, træningsanalysen men sådan helt konkret og Jesper han undskyld, Thomas han nævnte det også lige i, i i begyndelsen her at at velofit har har testet med Graspon, og der har ligesom været, været to formål med det en ting er for os at kunne holde Graspon op mod laktatmåling og faktisk se hvor hvor godt den stemmer overens øhm, og så ligesom kunne kunne bruge det og en anden ting er bare den her ekstra data som som de folk får øh, fordi man kan se nogle lidt andre ting med øh, med kontra en laktattest så Thomas, jeg vil starte med at spørge sådan helt. Hvad, hvad kan du se af anvendelsen altså i de her test, I har lavet i Velofed? Hvordan, hvordan har det fungeret? Hvad har den givet ekstra ud over øh, laktatmålingerne? Jeg tror, det der først og fremmest har været øh, vigtigt for mig, er jo at kunne se, at øh, vi, taler, vi taler meget samme sprog. Altså vi, vi er jo på jagt øh, i den her laktatest efter vores laktat turnover point, altså LT1 øh, og LT2, som er øh, sådan to. Man sige, rigtig, rigtig gode øh, punkter i din fysiologi at kende til, fordi der, der slår kroppen ligesom over på, på forskellige energiprocesser. Og vi ved omkring LT1, der går kroppen for at man sige, omsætte rigtig, rigtig meget fedt til at omsætte øh, overvejende mere koldhydrat. Og det er den her, hvad kan man sige, det er toppen af vores zone 2. Og det er den der, som vi altså, og mange andre øh, virkelig har fået øjnene op for, er ekstremt vigtig at kende til. Øh, i forhold til at træne de her sådan helt basale mekanismer. Og, øh, og meget mere smart øh, og jeg skal sige, intelligent i forhold til at øh, regne zone 2 ud som en procentsats af din FTP. Vi finder også øh, under laktattesten den her øh, LT2, som er typisk det her, der skal kaldes syregrænsepunkt, altså hvor du er steady state laktatmæssigt set. På den anden side af det, jamen, så slår kroppen mere over sådan på det, man sådan kalder mere de anaerobe processer hvor kroppen arbejder stadig af aerob, men, men overvejende mere og mere anaerob, jo højere vi kommer op, og, øhm, og der vil så også ske en, en kraftig akkumulering af, af laktat. Og øhm, det har været ekstremt spændende at, sådan at følge med i, i, også de analyser, øh, som du har lavet, øh, hvor vi faktisk kan se, at der sker faktisk øh, rigtig, rigtig meget, Øhm, både i laktaten, men også i iltningen omkring de her punkter. Så vi er øhm, vi har, vi har gjort det, at når vi har kørt en laktattest, så har vi, vi har så samlet den her data for, for Grasper, og den har vi sendt til dig. Og så har du lavet analysen, og så har vi faktisk bare sammenlignet resultater. Og øhm, altså, jeg vil sige, hvis vi har været lidt uenige, så snakker vi om en 5 til 10 watt. Og 5-10 watt, ja, det, det betyder også noget, men jeg vil sige, at vi er ekstremt enige, og det synes jeg faktisk jeg har bare været med til at give en, en tryghed faktisk først og fremmest, både for, for, for os, når vi laver, fordi der kan være mange sådan små ting, der kan være forbundet med, med små fejl osv., hvis der er lidt sved i, i blodprøven, vi tager osv., så, så, så får vi faktisk en fejlmåling. Øhm, og så vil det også være sådan lidt afhængig af, hvordan folk de har spist op til. Øhm, og der kan man sige, at der virker det i hvert fald til, at øh, grassbon, den er ikke så afhængig af, hvad du har spist, og hvordan du har spist det op til. Selvfølgelig anbefaler vi sådan stort set den samme protokol, at man skal sådan spise lidt større måltid med gerne en tre timer før. Så skal man overveje holde sig for kaffe øh, i hvert fald et par timer før. Øhm, så, så der er laktaten måske lidt mere sådan sensitiv, øh, negativt ment, øh, hvor, hvor det øh, de reagerer den som sådan ikke på. Og det gør bare, at, vores testresultater, de har, de har været lignet hinanden, og med som man siger, virkelig ro i sjælen, har vi kunne fastsætte zonerne og, og, give vores, vores atleter nogle rigtig, rigtig, gode træningszoner at, at, køre efter. Ja, så har der været, som man siger, det er et nyt workflow, kan man sige. Og det der med lige sådan at få, få kørt slivet på, øh, og få det til at, altså lige få det kalibreret og få oprettet en konto osv., men når det først er gjort, så så, så kører det skulle. Uh, undskyld, jeg banner, men sådan rimelig smooth. Øhm, og øhm, Så er det bare fedt, at det bliver bare samlet op på telefonen. Og når man ligesom har trykket start på threshold testen der under grasper, jamen så, så når man trykker slut, så bliver dataen sendt helt automatisk. Så det, det har været øh, super, super smooth. Øhm, så det er en, en positiv, virkelig en positiv proces, synes jeg men det er jeg sådan set glad for at høre. Og ja, øh, som sagt et samarbejde. Og man kan sige, at det her samarbejde grunder sådan set også i, at, at man har kunne se, at det vi måler med GraspOn iltningen, der er en enstemmelse med laktat. Det har man øh, set i litteraturen. Øh, vi har bare ikke, hvad kan man sige, haft mulighed for at kunne sammenligne det med selve GraspOn Man kan sige, at bruger samme teknologi. Så teknologien er verificeret op mod laktat, vi vil bare rigtig gerne have Grasperen op. Og det er sådan set det, vi ser nu, at der er rigtig, rigtig god overensstemmelse med øh, Grasper. Så i princippet kan man faktisk gøre en Grasper-test, som er stort set overens med en laktat-test. 100 Altså det, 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 er, og det kan jeg sige altså med, med hånden på hjertet og så videre, så videre der, er, der er ingen problemer der. Altså, jeg ved også, at Grasper, I, I, arbejder med at skal man sige, forfine testprotokollen en lille smule. Der har været en lille smule sådan i forhold til, hvor, hvor, hvilken startværdi skal man køre på, og hvor store skal trinene være, sådan rent vandmæssigt uh, vatmæssigt osv. Og, så videre. Um, og det tænker jeg også, det er også noget I, fordi vi har givet jer feedback her løbende, altså... Um, så, så bliver, så, bliver, testen faktisk endnu mere præcis. Fordi der er forskel på, ja, så at på en startværdi på 150 watt, en, øh, eller 250 watt, eller hvad det kan være. Altså, øh, og så, så, igen også de her trin. Øh, fordi er man en meget, meget let rytter, og har måske en, en lavere, hvis man siger, nogle lavere wattværdi, man arbejder ved, så kan, så kan 20 30 watt spring, De kan være... Øh, de kan være ret voldsomme. Og det der, det, dem har vi jo, vi har jo egentlig bare gjort det, at vi har sat threshold-testen i gang på Grassborn, og så har vi faktisk kørt vores fuldstændig egen sådan, testprotokol ud fra vores analyse af kunden, hvor vi så kan sige, at vi synes, at kunden i dag skal starte på 120 watt eller 180 watt, og så, så sat trinene efter det. Og det har du så egentlig bare tilpasset. Så jeg tænker også, at øh, der måske i den her fremtid kommer en, øh, en lille opdatering der. Ja, lige præcis. Det er faktisk noget, vi arbejder på. Også øh, på baggrund af samarbejdet med VeloFit, det her med at kunne tilpasse startværdierne og springene i testen. Så der kommer, det kommer til at være en funktion i appen, hvor man faktisk kan gå ind og vælge, hvilken startværdi man vil køre efter, og også vælge, hvor meget øh, hver trin skal forøges hvad. Øh, så det er en funktion, som, som kommer ind i appen øh, på baggrund af, af samarbejdet med Velofet. Mega fedt. Super fedt. Ja. Øh, så en anden ting, det er, at vi har sådan set også givet nogle, øh, hvad kan man sige, nogle, øh, har fået nogle, øh, nogle enheder til, til nogle af de atleter, som de træner. Øhm, og der vil jeg sådan set gerne lige have et par ord på det Thomas om, om der er lidt, lidt feedback fra atleterne dem, dem i træner der øhm. Jamen jeg synes jo altså man kan sige nu har vi ikke snakket om det sådan helt nu men, men en af de ting vi jo også bruger Grasper rigtig meget til øh, i forbindelse med laktattesten det er jo den her opvarmningsprotokol og øh, nu har jeg, jeg har brugt Grasper i sådan on and off øh, i sådan jeg vil, sige, jeg vil sige, ikke i flere år men i hvert fald noget tid øh, og øh, har fået et, øh, et sådan et ret godt kendskab til hvad det egentlig kræver at køre en god opvarmning og så ud fra det øhm, jamen så, så man uh, satte en en, en god opvarmningsprotokol op og den uh, den kører vi også på vores øhm, vores atleter i forhold til, til den her, den her øh, test eller laktattest øh, og jeg tror faktisk at det der med at folk de virkelig får et et indblik i hvor vigtig opvarmning er Altså lad os sige, at når vi tager sådan et, et sleeve derpå, så er der mange, der måske ligger på en værdi mellem 35 og 45 i, i iltningsprocent i musklaturen. Og så, øh, så starter de opvarmningen, og så kan de se, at de falder løbende, altså, når intensiteten stiger, og så i pauserne, så, øh, så ligesom så bliver der åbnet yderligere for sluserne. Så når folk faktisk har kørt de der opvarmningsprotokoller, så, øh, så går de måske fra at have en startværdi på 40 til at have en, en slutværdi på 60. Øhm, og det er en, det er en betragtelig altså, ændring øh, i forhold til den parathed, du reelt set har, når du skal til at køre testen, eller en konkurrence, eller en træning. Så, så, så man kan sige, at, at, vi har, at vi har haft mulighed for at kunne sende et device øh, med nogle af dem, vi træner hjem, og så reelt set få et, øh, et rigtig dybt indblik i deres opvarmning først og fremmest. Fordi jeg tror, at de fleste, der sidder derude, kender den der fornemmelse af, at man kommer ud til et cykelløb, Øh, eller man starter en træning, noget, øh, nu har det været meget swift, så det kan også være sådan et løb, sådan et løb der, og så man får sådan en rigtig kold start. Altså, og de der ben der, de bliver bare aldrig rigtig gode. Altså, og hvis de bliver gode, så går der i hvert fald måske 5 minutter til en time. Så den der, den der pris, man betaler for reelt set at skibbe opvarmningen, nøj, den er dyr. Så, øh, så opvarmningen, den har været vigtig, øh, at få, øh, sige, få gjort folk klar over, og så øh, så er vi selvfølgelig begyndt at, øh, at kigge lidt ind i den data vi også løbende får for, for vores øh, vores kunder øh, og det der jeg synes der er er mega godt nu her nu har der ved jeg der har lige været lidt i forhold til noget ny øh, algoritme osv., øh, men vi kan faktisk tæt hvis man har en et Garmin device så kan man faktisk opsamle sin Grasper data på Garmin og når så Garmin opdaterer og man har oprettet en konto på det der hedder Intervals punktum ICU, så kan man faktisk få sine data derinde og ligge. Og det gør lige pludselig, at træneren, mig, øh, hvem det nu kan være, sidder i den anden ende og faktisk kan analysere de her data. Og øh, det er så spændende, både at se, hvor, hvor godt har folk rent fået varmet op, hvordan har intervallerne kørt, så har vi lige pludselig noget pulsdata, vi har noget vatdata, men vi har også noget iltningsdata. Og der er så noget nyt, noget, som vi begyndte at interessere os lidt for, vi taler lige kort om det, det her med totalhemoglobin. Øhm, og det ved jeg ikke hvor meget vi skal gå ind i men det kan være at vi, vi vi graver os lidt dybere ned der men vi får en masse data og øhm, og det gør bare rent praktisk at ja øhm, yeah. der ligger noget mere analysearbejde men vi kan også faktisk øh, se om folk de, øh, de de kører deres træning som, som, som den skal øh, og hvor oplagte de de har de har været og ikke mindst øh, hvor udmattet udmattede de er efterfølgende så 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 jeg vil sige at øh, det er, det er sindssygt spændende. Det er også lidt langhåret en gang imellem, og derfor er det fedt nok at have nogen at spare med, med om det blandt andet uh, dig, Andreas. Så, så, så jeg tror, vi bliver vi bliver meget klogere uh, på alt det her, jo mere data vi får samlet ind, og jo mere vi får kigget på. Ja, super godt. Og det, du beskriver sådan set, hvad kan man sige, også uh, de næste to ben af de her tre ting, som jeg siger, at Grasburn kan ikke. En ting er testen, som, som, det er så den her opvarmningsdel, hvor at, at ligesom giver det her øh, et konkret tal på faktisk, hvor, hvor klar muskulaturen er til at arbejde. Og du kan sådan set bare se, at du starter, og så kan du få den her iltningsprocent højere og højere op i, i din opvarmning, som sådan set er, er, et tegn for, at der er mere ilt tilgængeligt i dine muskler, og at din krop sådan set er mere klar til at arbejde. Og så det sidste ben, det her med træningsanalysen, hvor at man kan sige, både din erfaring, Thomas, med, med at kigge træning igennem, så får du lige pludselig et ekstra, ekstra øh, fysiologisk parameter, du kan gå ind og analysere på og, og, og kigge på. Øhm, og det er jo sådan set de tre ben, hvor, hvor vi også synes, at Grasperen excellerer på lige nu. Øhm, og især det her med, med, med uh, træningsanalysen er noget, som, øh, som der er rigtig, rigtig meget potentiale i, og som vi også kommer til at, til at dykke ned i. Og, og der er også meget, som, som vi ved Grasper ikke ved endnu, hvad, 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 hvad den kan, og du nævner også selv, Total totalhemoglobin, som også er noget, vi måler. Man skal forstå lidt grasperen som om, at det tal, den viser, men det er en iltningsprocent, og den iltningsprocent bliver fundet ud fra, hvad kan man sige, øh, oxygeret hemoglobin og deoxygeret hemoglobin. Så det vil sige forholdet mellem de to, så hemoglobin, der er ild i, og hemoglobin, der ikke er ild i. Samtidig med, så måler den også den totale mængde af hemoglobin. Og den totale mængde af hemoglobin skal lidt ses som, hvad kan man sige, total blodflow. Så det er sådan lidt den, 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 den mængde blodet, der ryger ned til det område, vi måler på. Og den kan man sådan set se, at, at, øh, at når du starter, men så er den relativt lav, og så i opvarmningen, så vil den stige. Og så vil den faktisk være rimelig konstant i din træning. Altså du har ligesom et maksimalt øh, blodflow ned i benet, det vil sige totalhemoglobin. Det vi så kan se, og som, som Thomas også lige nævnte, det vi har snakket om, det er faktisk, at vi kan se til sidst i træningerne, så kan man faktisk se, at den her totalhemoglobin, den stiger lidt. Det kan der være flere forskellige årsager til. Der kan være noget dehydrering, som har en påvirkning på det. Men en anden ting, som vi tænker at arbejde lidt med, jamen det er faktisk, at det er et tegn på udtrætning. Simpelthen at kroppen rekrutterer mere af den ild, der er i kroppen, ned til de arbejdende muskler og ned til benet. Og Du fortalte også en lille ting i forhold til, at når du kører laktatest, hvor du tager blodprøver, at du faktisk er rigtig, rigtig svært ved at klemme blod ud af fingeren til sidst. Og det er jo også lidt et tegn på det her, der faktisk sker, at kroppen rekrutterer det blod, der er ned til de arbejdende muskler, øh, når du bliver mere og mere træt og mere og mere udtræt. Øh, udtræt. Ja, så altså, måske også som en følge af, når intensiteten den bliver tilstrække, altså, tilstrækkeligt stor, så, øh, så, så, så sker der også noget med nervesystemet, øh, hvor, hvor nervesystemet altså reelt set lukker endnu mere af til de ting, som ikke er absolut nødvendige i den givende situation, og hvis man sidder og kører tæt på all-out øh, på, en, på en hjemmetræner, jamen så skal vi altså ikke øh, bruge ret meget øh, blod i, i skulderen, øh, eller i din biceps, eller et eller andet, Så, så man kan sige, at alle de der, lad os kalde dem mindre arbejdende muskler, mindre aktive muskler, de, får, de bliver faktisk lukket af øh, din fordøjelse altså alle de der sådan knap så så essentielle øh, ting der øh, der hvad hedder det der sker under sådan maksimalt arbejde de bliver afklemt og så ryger blodet altså direkte i steder hen og det er fuldstændig rigtigt. jeg har faktisk sådan mange gange når vi sidder i det sidste eller næste sidste trin i en laktattest været nødt til at lave et sådan et altså et nyt hul på fingeren for ligesom at, at genskabe noget flow øhm, og øhm, det lykkedes da så også øh, og jeg har faktisk også selv oplevet det jeg vil sige det er igen noget, der vi formentlig bliver klogere på, jo mere data vi får ind, men sådan graden af, skal man sige, hvor trænet den enkelte person er, der kan vi se, øhm, at der er nogen, de har sådan et, et meget naturligt fald, nu snakker jeg sådan træningsanalysen, så hvis vi nu sætter folk til at køre, det kan være 10 gange 1 minut, all out, med, med 60 sekunders pause. Sådan en klassisk 60-60'er øh, led. Banan, altså. Den er, den er hård. Ja, den er så, og der, der har jeg selv prøvet at køre sådan altså flere blokke af dem, øhm, og der kan jeg faktisk se, at min iltning, den er faktisk ret konstant underforstået, at jeg har selvfølgelig, som jeg siger, jeg udtrætter min muskulatur, og det vil sige, at min iltning, den falder ganske drastisk i de her 60 sekunder, man kommer tilbage på et, på et fornuftigt niveau. Øhm, men der sker ikke sådan de store ændringer øh, igennem intervallerne, og heller ikke igennem de forskellige blokke, vil sige, at jeg kører to eller tre blokke af dem. Men der, hvor jeg kan se, at der sker en stor forskel, det er, at når jeg begynder at kan mærke, at nu bliver jeg træt. Hold kæft, det går ondt det her. Lad os sige, at det er halvvejs igennem blok nummer to. Så kan jeg se, at min hemoglobin, min totale hemoglobin, den stiger ganske betragteligt. Og det, der er så interessant at se, det er så, om der så sker noget på det, vi også har talt om nogle gange. Det der hedder decobling, altså hvordan din puls og din vat, den ratio de ligesom har imellem sig, hvordan den også ændrer sig. At du lige pludselig skal til, realitet og bruge flere pulslag på, og presse de samme vat ud. Øhm, men øhm, det er igen det er mega spændende, og jeg synes faktisk bare generelt set, så er det enormt øh, interessant, at, og egentlig forholde sig til, hvad sker der i kroppen, i stedet for kun at kigge på det her med, hvad sker der hvad er det, der kommer ud af kroppen? Altså øh, understået vattene. Øhm, og det er også derfor, at øh, alle dem, vi træner herinde, jamen det er så vigtigt at så sørge for at så, øh, så få nogle pejlinger på, hvordan har kroppen det undervejs? Så, så vattene kan være interessant at kigge på, men de er 10 gange mere interessante at kigge på, hvis vi har pulsværdier. Altså det er sindssygt vigtigt. Så folk, der ikke træner med puls øh, eller med eller altså noget, hvor vi faktisk kan måle på, hvad sker der i kroppen. De, altså, de, de får kun det halve billede, for at sige lidt hårdt. Ja, lige præcis, og det er jo fordi, at vat jo sådan set bare er et ekstern output. Det er jo bare en effekt, som som måles, og der, som at den har ikke 300 watt af 300 watt, men øh, hvordan de 300 watt føles, jamen det kan der være stor forskel på fra dag til dag. Og det er der, hvor at, ja, at, at Graspen kommer ind og sætter et andet tal på det og giver et andet indblik i det. Um, og, du, og du nævner også det her med, Thomas, at du ser faktisk, når du kører nogle hårde intervaller, at din iltning som sådan, jo den falder i intervallerne, men du ligger stabilt i alle. Øh, man kan sige, det er sådan lidt et tilfælde for Thomas, fordi han er så godt trænet, og han har så mange træningstimer. Fordi det, vi typisk ser, <laughs> det, vi typisk ser jamen, det er jo sådan set faktisk, at, at, at ildningsprocenten den falder. Og du kan sådan set så se i intervaller, hvis du kører de her minutes all out, og 10 af dem, som er, er rigtig, rigtig hårdt, så vil du nok se, at der sker en udtrætning i ildning, at din ildning faktisk falder både i, i pauserne imellem, men også at du kommer længere og længere ned, øh, som jo også er et tegn på udtrætning. Og det kan man sige, det ser Thomas ikke helt, fordi han har en vis træningsbelastning, hvor han så måske kan se det på totale mobilen. Øhm, så det er super spændende, og vi har heller ikke alle svarene endnu, øh, men det er noget, vi kommer til at arbejde med. Og der ligger øh, noget, noget rigtig, rigtig spændende her i forhold til at kunne analysere ens data med Grasper, når man ligesom får det her ekstra, øh, ekstra indblik. Og nu sagde du selv, Thomas, at nu har du faktisk brugt øh, i, i en, i en lang periode, on-off. Og jeg vil sådan set gerne lige høre sådan lidt til, hvad kan man sige, erfaringerne med din brug af Grasbon, og hvordan du har brugt den i din træning. Du har lavet lidt i forhold til træningsanalysen, men, ja. men, men hvad, hvordan ser du ellers uh, brugen af den? Jamen igen, så tror jeg, at jeg bruger den som sådan et, et, et device på at, at verificere øhm, lidt det, at mærke. altså, øh, jeg mærker. Altså, jeg, har jo tidligere snakket rigtig meget omkring det der med, med at, at, at turmærke efter, og køre på din feeling osv. Og, videre. Øhm, og jeg tror ligesom mange andre så, så Nogle gange så kan man godt blive lidt i tvivl Om, øh, om det der, den der feeling den, den er så retvisende Det viser sig at det er den faktisk rigtig, rigtig ofte Men den gør mig i hvert fald mere sikker Når jeg lige pludselig har noget at kunne koble, koble Den op på øhm, Og derfor så er det sådan at Jeg bruger jeg, Selvom jeg faktisk kan se iltningstallet på, øh, på min Garmin øhm, Jeg bruger det måske En lille smule i opvarmningen Hvor jeg faktisk sådan tager det her device på, og så kan jeg se, okay, jeg ligger på 35, og så kører min, min opvarmningsprotokol, og der kigger jeg ikke på det der iltningstal, men så kigger jeg, når jeg er færdig med min opvarmning, så siger okay, hvad jeg ligger jeg så altså på nu? Øhm, og der ved jeg, at jeg skal, for mit vedkommende, og det er igen meget individuelt, ligesom puls og alt muligt andet, altså, så, øhm, så ved jeg, at jeg, jeg skal gerne over 50. Og hvis jeg er over 50, det er altså, når jeg er færdig med min opvarmning, så ved jeg, så er jeg varm så er jeg klar til at køre. Så det er det sådan lige den første ting, jeg sådan helt konkret bruger det på. Øhm, og så vil jeg sige, så kører jeg min træning, og der, der bruger jeg min vat, jeg bruger min puls, og jeg bruger også min feeling. Men jeg kigger faktisk ikke ret meget på det her iltningstal, fordi det kører lidt op og ned osv. osv. Øhm, men jeg bruger det så i analysen efterfølgende. Og, øhm, og der får jeg ligesom sådan verificeret, okay, hvordan havde jeg det i de forskellige intervaller, og hvor, hvor ligger jeg rent ildningsmæssigt, og hvordan ser mit hemoglobinniveau ud? Og jeg synes faktisk der er sådan en, en ret god sammenhæng mellem, når jeg begynder virkelig at være udtrættet, så, øhm, så går jeg dybere i intervallerne. Det vil sige, at min ildning den falder, øhm, og jeg kan så også se, at øh, hemoglobinmæssigt der, der der stiger jeg også. Og det passer meget godt med, at det er også der typisk den der min decoupling, den for alvor sætter ind. Så jeg bliver egentlig bare bekræftet i det, jeg mærker derude, og det gør mig, det gør mig endnu mere sikker. Øhm, og jeg vil sige, at jeg har brugt uh, Grassbone øh, i alle former sådan for, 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 for træningspas. Øh, jeg har kørt lange ture, 5-6 timer med den. Øh, og jeg har, øh, jeg har også bare kørt øh, korte, hårde ture på hjemmetræner, altså. Og, øh, jamen den, den, den gør egentlig, skal man sige det samme, den, kommer øh, den gør mig tryg. Øh, underforstået, at, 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 jeg, bliver, jeg bliver verificeret og bliver klogere på, at det, jeg mærker, det, det er sku, uh, legit nok. Altså, og det, det, det er fedt. Ja, Jamen, super spændende, og det er jo, ved jo også, at det er noget, I snakker om meget her ved VeloFit, altså RPE, altså den her følelse, man har undervejs i træning. Og vi har også snakket om, at, at man Grasperen, den giver sådan set bare lidt et tal på den her følelse, fordi den, den, den siger sådan set, hvordan, hvordan du har det, og hvordan musklerne faktisk har det, og hvor meget ild, der er tilgængeligt som også lidt kan omsættes på øh, et tal, øh, som, hvad kan man sige, afspejler en følelse, som ikke har været, har været muligt førhen jo, fordi at, at hvad der er der noget eksternt, og pulsen der, der er så mange ting, som, som påvirker den, og det også er, er også, for, hvad for, kan man sige, for hele kroppen. Øh, det, der, det der, undskyld, jeg lige afbryder dig, men det der faktisk kunne være interessant, og jeg ved også, du har lige nævnt det, øh, og jeg ved ikke, om det er muligt, nu er jeg ikke ingeniør, øh, men, men vi, altså, jeg ved i hvert fald, der er mange, der er sådan, øh, jeg tror godt kunne tænke sig og reelt at kunne køre sin træning lidt mere efter iltningen. Men det kræver selvfølgelig, at man, øh, man reelt kan, kan track, eller man sige, kan, kan, kan lave en form for average, altså således at man kan se nogle gennemsnitsværdier på intervallerne, eller man har måske en, en gennemsnitsværdi over 10 sekunder, øh, nu siger jeg bare nogle ting. Det gør vi også med vand. Altså hvis man har vandene, hvis man bare har de aktuelle vand til at stå, så kører vandene jo sagt med os op og ned. Og det ved jeg også bare selv, når folk de går fra at træne indendørs til at træne mere og mere udendørs nu her. Nøj, hvor har vi mange, der reelt set kommer tilbage og siger, jamen jeg kan ikke, jeg kan ikke holde min vand, og jeg kan ikke så videre, så videre, Men heldigvis så er det sådan, at kroppen den, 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 er ikke så, som siger, så sensitiv underforstået, at hvis man afviger en lille smule sådan, at vandet er lidt op og ned, det er ikke sådan, at man slår fra det ene energisystem til det andet energisystem, så hurtigt går det ikke. Øhm, og, og der kunne man sige, hvis man kunne få nogle grasperværdier værdier der reelt set var sådan lidt mere sådan average-værdier for, lad os sige, et minut eller et eller andet, så, vil jeg faktisk sige, så, så tror jeg faktisk godt, at man kunne begynde at... Så tror jeg godt, at begynde begynder at, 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 at intensitet styre en lille smule mere efter det. Ja. For du får, man får jo faktisk en ildningszone, når man kører sådan en threshold-test. Ja, det gør man. Øhm, og det er sjovt, du, du siger. Det. Ikke noget, vi faktisk, det er ikke noget, vi har aftalt, men et, et nyt tiltag, som jeg ved, en af vores, øh, vores koder er i gang med, jamen, det er netop den her lap-funktion, som kommer på Garmin. Ja, som, er, man kan, som man kan se. Øh, så det, jeg ved, at, at øh, jeg har en, en af vores ingeniører sidder, sidder og arbejder med det lige nu, så faktisk i vores datafelt på Garmin, så ved siden af den aktuelle Elken, der kommer der et felt, hvor det vil stå average på det sidste lap. Så det vil sige, ligesom når du lapper, øh, så kan du se lap-gennemsnit for den for den lap, du er i gang med i et interval for eksempel. Oh. Så det vil være det samme med øhm, Det er så, smart, det synes ja. jeg faktisk. Så, så der kommer nogle, nogle ja. muligheder af det. En ting er, at du kan se dit gennemsnit, for hvis du kører et minut, så kunne du se, øh, se gennemsnittet der. Men du kan også gøre det på de her længere endurance-ture, hvor du for eksempel lapper hver time, og så faktisk kan se udviklingen, og måske se, om din iltning falder du kan også gøre det ved halve time, så får du lidt mere, så der kommer nogle nogle nye muligheder der i forbindelse med at kunne en intensitet styre undervejs i sin træning, så øh. ja, fordi jeg gør det, jeg gør det faktisk på pulsen, altså også på, på længere ture, altså hvor jeg ligesom, sådan igen lidt holder øje med, begynder min puls nu at drifte, øh, så ved jeg, at jeg sådan skal tilpasse mit, mit øh, min intensitet en lille smule, øh, så så det synes jeg kunne være være mega smart, altså igen så vil det bare øh, det vil give en ekstra dimension i forhold til, at det ikke nødvendigvis kun er et, et redskab til at analysere den træning, altså efter træning, kan man sige. Det er præcis, og som du også siger, altså den er svær, hvis du kører udenfor, så er den svær at holde øje med ens ildning, fordi på Garmin der får du kun et aktuelt tal for, hvor du ligger, og som du siger, den svinger meget op og ned, det ser man også med vat, med, med, med de, de svinger meget op og ned. Øhm, så, så det er nemmere at gå ind og analysere efterfølgende med. Men det her, den her lab-funktion, som forhåbentlig snart kommer, det er selvfølgelig nok noget, vi skal skrive ud, når, når funktionen er klar, så skal man bare lige nå opdatere, øh, så vil den komme frem på ens Garmin. Øhm, så, så helt sikkert noget, vi, noget, vi, vi allerede er, ja, fedt. er bevidste om at arbejde Super Super fedt. På. Ja. Super fedt. Det, du, vi skal måske lige nævne, fordi jeg har jo egentlig, jeg har egentlig været kæmpe store tilhængere af Wahoo, øh, ja. det sidste, de sidste par år, jeg synes, der, der er noget simpelt og brugervenligt i, i, i hele Wahoo, øh, og kæmpe, kæmpe fan af dem stadigvæk. Øhm, men Wahoo, de har været rimelig lukket omkring det der med at få, få det her... Den, de, de her iltningstal, altså ligesom få åbnet deres software, således at I kan, I kan lægge jeres data ind. Lige præcis. Vi har været i kontakt med dem, og så mange andre, og, og de er ikke så glade for, hvad kan man sige, eksterne, der kommer ind, og skal ind, og hvad kan man sige, lægge noget ind i deres computer, øh, som Garmin. Hvorimod Garmin var mere imødekommende, og vi kunne sagtens få implementeret det her datafelt. Så det er ikke fordi vi, ikke vil øh, imødekomme Wahoo-brugere. Det er simpelthen Wahoo selv, der ikke lader os komme ind. Vi håber selvfølgelig på sigt, at vi kan komme ind og give et iltningstal på en Wahoo. Men som det er lige nu, øh, og som jeg også har fået Thomas det, så har han faktisk købt en Garmin for at kunne, for at kunne se hans, øh, hans data, mens han kører. Jamen, 100 altså, Og så er det fordi, at det er egentlig også den eneste vej ind i intervals. Altså, du får et, hvis, du, hvis du starter din telefon, og du ligesom Øh, som man siger starter din træning og så videre så samler den jo Grasper dataen over på din telefon og så ligger det så ind i den her Grasper app men for at få det over i hvad man siger noget i et endnu bedre analyse øh, værktøj intervals så skal dataen faktisk via Garmin ja lige præcis Æm, så, så man kan sige der er stadig ikke nogle, øh, nogle nogle, nogle siger nogle mindre optimale ting altså nogle bokser og så videre altså, men, men det er mulighedernes kunstlige PT lige Æm, så, øh, så så, så ja, jeg har været ude og, og købe, købe Garmin øh, og, og bruger det også lige nu. Okay. Øhm, og det, det er simpelthen for at kunne, kunne samle de her data. Så øhm, beklager overhovedet. Ja. <laughs> Sådan er det. Ja, og vi beklager også, at, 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 men, men vi håber selvfølgelig, at, at folk. så... Eller så som sagt, som Thomas siger, så kan man bare den, bruge den gennem appen. Og det vi arbejder ja. på lige nu, det er faktisk også, at man kan koble en vandmåler på, så du faktisk også kan se din vand sammenlignet med dine øh, iltningsdata i Grasper-appen. Øhm, så kom lidt omkring det på den måde. Selvfølgelig får man ikke det fulde, men, men det er en, en måde at, at kunne opsamle på også. Og det lyder, det lyder jo lidt, når vi sidder og snakker om det. Jamen, kan man så altså ikke bare lige, øh, fordi jeg sidder og tænker, kunne man ikke bare tage den der øh, fil i Grasper-appen, og så load den op i, øh, i Intervals, så man faktisk kunne der derop? Øh, men, men jeg kan forestille mig lidt, at der sidder nogle ingeniører og siger, jo jo, prøv du lige bare lige. Lige præcis, lige præcis. Og, og lige for, altså det er sådan, man tænker, at det er relativt nemt, og jeg tænker også, nå, men det er bare den her lab på Garmin, at det ikke bare lige, fordi vi opsamler sådan set alle data, det vil bare lige sætte det op. Jeg fik at vide, at det, det tager, der er nok cirka 40 arbejdstimer i at få det implementeret på, på Garmin, bare på den her lab-funktion. Så der ligger rigtig meget arbejde i i det her bagved, øh, så, så det er lidt vildt. Det overraskede også mig, øh, men det er bare sådan lige for at give et lille, et lille indblik i, at, at tingene er ikke bare sådan lige. Øh, fordi der, det er det her, når vi, når vi krydser øh, med andre, for eksempel med med Garmin, og skal til at have vores ting implementeret ved dem så er der nogle ting der, som ikke, er, ikke er altid er helt optimale. Og det, det er det samme med, med Wahoo og, og intervals og så videre. Så det er meget nemmere for os at køre vores eget system, men vi kan godt se på den lange bane, så skal det ud, og det skal kunne virke på andre platformer også. Og det er noget, vi, vi arbejder på. Ja, ja. det kommer bare ikke over natten. Nej, lige præcis. Nu tænker jeg lige, at nu, nu, vi har sagt, at, at øh, jamen, vi er jo sådan set ved at starte et samarbejde op. Sådan set bare lige sætte et par ord på det her samarbejde der er mellem mellem Grasper og Velofit. fordi der er jo også et andet tiltag, som som vi også lige skal, skal runde. Øhm, men sådan Thomas, hvis du lige vil vil sætte nogle ord på, hvor du ser, hvad kan man sige, øh, samarbejdet med Grasper, er, øh, sådan fremadrettet og, og hvad I kan få ud af den i forbindelse med Velofit og jeres træning og test. Jamen altså, det skal jo ikke være nogen hemmelighed at at, at køre de her øh, altså laktattest. Altså der er jo noget, altså der er jo lidt noget show i det der med at skal præcist på, på fingeren og så videre og, og hive noget blod ud og så, videre og så videre. Altså der er der ingen tvivl om at øh, der er noget, noget mere simpelt i at tage et sleeve på og så set øh, få dataen ud der. Og det vi arbejder lidt på nu her, det er jo også at øh, vi faktisk selv kan sætte os ned og så lave de her analyser af de her itningskurver. Således at vi faktisk øh, jeg får, får de samme resultater som som vi kan med med testen øhm, så så og så er der har også nogle penge penge at spare øh, for for os altså de der de der teststrips de koster spidsen af en jer øhm, og og dem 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 går der altså nogle stykker af til til hvad det til alle test så øh, det jeg jo lidt håber på det er at øh, at vi faktisk kan øh, køre altså at vi som som siger, at kan lave flere test, øh, måske også bringe prisen en lille smule ned, øh, men også, at øh, folk, der rejser øh, investerer i, øh, i en Grasper, øh, eller har en øh, til her hos os, jeg ved også, der bliver arbejdet på nogle øh, forskellige modeller, øh, det kan være noget leasing osv., alt muligt, det, det kan du snakke meget mere om, Andreas, men øh, at vi faktisk øh, får, får kørt flere test, altså jeg synes jo faktisk, at når man nu har haft en, en træningsblok, det kan være tre uger, en hvile uge, jamen hvem siger, hvorfor, hvorfor, hvorfor kører man ikke en test? Hvorfor får man ikke øh, ligesom indblik i, øh, hvad har man relativt fået ud af den her træningsblok, i stedet for at man kører en test hver halve år, eller hver tredje måned, osv. Og, øh, og der er ingen tvivl om, at jo flere test man kører, øh, jo bedre bliver man også til det, og jo, jo mere integreret bliver det måske også bare en sådan øh, træningsprotokold. Øh, øh, og, og jeg tror, at der er rigtig mange, der har godt af at, øh, at stikke fingrene i jorden, og så lige få få for, for, for taget sådan en test der, og det synes jeg, det bliver, det bliver noget lettere, når øhm, når man ikke nødvendigvis skal her forbi. Altså, vi, vi får faktisk også lettere ved at, altså, at, at træne øh, folk på på længere afstand, ja, og faktisk... Og det sikrer jeg jo sådan set også, at folk kører efter de rigtige zoner 100. hele tiden, hvis man tester sig hyppigere. Præcis, ja. Altså, vi skulle jo gerne have, at folk bliver bedre. Øhm, så så, så, så jeg synes, det åbner nogle, nogle muligheder op. Øh, og en af de ting, som, som vi lige sådan skal runde til sidst, øh, det er jo det her øh, gravelhold øh, Legacy, som, øh, som jeg er en del af. Og derfor så er det også sådan, at nu, nu Mark, øh, som er en af rytterne på holdet, han sidder i Schweiz. Han har altså ikke lige mulighed for at komme til laktatest øh, hver, hver 6. eller 8. uge. Øh, og det med, at han har en, en grasper dernede, jamen det gør, at øh, jeg får de data, jeg skal bruge. Og det, øh, det er skide godt. Altså, så så, altså, tror jeg faktisk bare, når man nu kører en threshold test derhjemme, øh, jeg tror faktisk på, at der er mange der finder det lidt mere afslappende og, og knap så øh, eksamens øh, angstprovokerende. Øh, så jeg tror faktisk også, at man tester bedre. Så skal jeg være helt ærlig. Helt klart. Og du sidder på din egen cykel og så videre. Det kan man sige. Det gør man også her, men du er ligesom i vante, vante omgivelser og vante rammer. Øh, så, så, så helt klart. Og så er det sådan lidt, jamen hvis det nu kører hele helvede til, så kører man bare ind i morgen. Ja, Eller i overmorgen. Præcis. Så altså, det, det er ikke sådan, at, øh, at det hele, det, øh, det er et stort fuck-up så. Ja, ja og nu, nu nævner du selv... Øh fordi at øh, Grasper går faktisk ind og, og støtter øh, Legacy øh, Cycling, øh, som er kan man sige, dit eller jeres nye yeah. tiltag på det her gravelhold. Øh, så vi går ind og stiller, stiller, hvad kan man sige, Graspers til rådighed og, for, og har en dialog omkring det. Og sådan set også for at optimere den tid, I bruger på træningen, og at I står helt klart til, til løb. Øhm, som du siger så, så at du, du, I kan teste øh, ja. hinanden, og som, som du siger, at øh, I, I har en rytter i Schweiz, og han har lidt svært ved lige at, at komme til test, så har, får han en Grasper og kan sådan set køre en test derhjemme, og så, så kan du holde øje med ham og, og, øh, og, og, og sikre, at han har de optimale zoner. Og så ved jeg også, at en anden ting er netop det her opvarmning jo, ja. som jeg håber at som jeg håber at også bliver implementeret, at, at I kører en ordentlig opvarmning til, når I virkelig skal, skal præstere, hvor hvad kan man sige, Grasperen kommer ind og bliver et element der. Ja, med, med, helt, helt 100. Altså. Jeg glæder mig også til, at nu håber jeg på, at jeg altså, måske kan, kan komme ud og køre det og osv. videre. og jeg, jeg synes, at få et indblik i, hvornår stængerne de faktisk er klar til at, til at køre vedløb, altså, øhm, og er varme nok til det, altså på dag 3-4 og altså noget, det synes jeg også er mega spændende. Øhm, og så glæder jeg mig faktisk til sådan at virkelig sådan at tage hul på endnu mere analysearbejde i forhold. Det, det kan være svært nogle gange at og hvad hedder det, um, når, når, man kører gravel for eksempel, fordi det, det går sgu lidt op og ned, og som øh, siger, øh, intervallerne er måske ikke altid så jævne, øh, og der, der, tror jeg bare, at grasperne også bliver et, øh, et rigtig stærkt værktøj. Så jeg håber på, at som du selv siger, jamen altså, at vi, vi bare bliver smartere og mere intelligente omkring vores, vores træning, øh, og derved øh, ja, bliver endnu bedre. Yeah. Ja, det glæder vi os meget til at, til at følge med i ved, ved Grasper, i hvert fald hvordan, ja. hvordan I implementerer øh, Grasperen ved, ved Legacy. Men øh, så tror jeg sådan set at også, at vi, vi er været omkring, omkring det hele, Thomas. Øh, Fedt. Det, det har været super spændende og, og godt lige at få et, i hvert fald et, et indblik øh, for os, men også at kunne, kunne, kunne ligesom får fortalt, at, øh, at vi har startet samarbejde, og, og, der er nogle forskellige nye tiltag på vej fra, fra Graspers side, også lidt om, omkring, hvordan I, hvordan I har brugt den. Så, øh, ja. så det har været super spændende. Fedt. Jamen, øh, mega, mega godt, Andreas. Øh, tak, for, tak for spørgsmålene, og tak fordi du kom. Øh, som så man klarer at sige her, ciao.